De her videoer er for deltagere, der allerede har uploadet sit bud på, at en ren by er en rar by, og du kan stadig nå at være med. For at deltage i konkurrencen, skal man uploade en lille sjov video på maks 60 sekunder til Ren By Rar Bys YouTube-side. Alle gode idéer, der kan vise, hvordan vi sammen holder byen fri for henkastet affald, er velkomne. På YouTube-siden kan man stemme på den video, som man synes fortjener publikumsprisen på 8.000 kroner. Et ekspertpanel vil udvælge den video, som skal vinde den anden store pris, Renbyprisen, ligeledes på 8.000 kroner. Kun deltagere med tilknytning til Ishøj Kommune kan vinde Renbyprisen.